Es pas mit Papa wie er hier in der Hand. Jens. Dårlig han er. Fik du det der med? Så er den alligevel en gang imellem fuld af skuffelse. Prøv på det gamle næse. Woohoo!
Okay. Kom nu, skiller vi ned, nu gider det ikke. Sådan. Den er der sgu da. Hvorfor kan den ikke? Den er ikke kommet ud igen. Kom nu. Idioter, mand. Ja, vi er. Prøv med en pind. Vi er da ikke det her. Skal vi ikke bare tag den ind? Jo, ja, så skiller vi den ad. Sådan her. Den tager vi ind.